CEO i Shape Robotics, David Hanne Christensen. Vil du kort give en status på 2021? Jamen, det vil jeg gerne. Det er jo et, altså, der er jo sket rigtig mange ting i år. Vi har fået nogle store projekter i gang, nogle rigtig spændende projekter, som betyder rigtig meget for os. Jeg kan lige kort nævne tre projekter. Det ene, det er Lungeforeningen, hvor vi får børn, som er lungesyge, tilbage i skole i hele Danmark, hvilket er super vigtigt for os. Et andet projekt, det er et projekt sammen med verdens største skolekæde, som hedder Gems Education. Og de er gået i gang med at undervise med Fabel på en af deres skoler, og vi udvikler på den skole nyt undervisningsindhold sammen med dem. Og det tredje projekt, jamen det er, at vi er blevet underleverandør til et meget, meget stort projekt af vores undervisningsrobotter, hvor en masse skoler skal have opgraderet deres teknologi. Og hvis det bliver fuldt implementeret, det her projekt, jamen, så har det et omsætningspotentiale på 40-75 millioner kroner i en periode fra nu indtil 23 projektet.